Må jeg lige spørge om noget, Kirsten? Altså, ham der er Jens Arnsten. Vi er enige om, at han er skuespiller. Hvad er det, du laver? Jeg kommer over til dig. Hvorfor? Fordi vi skal lege øh, familiebrætspil. Okay. Her foran, der er jo <gøm> Rasmus. Jo, men det var bare lidt det der med Jens Arnsten. Hvad er det? Altså, han er skuespiller. Ja, han er skuespiller. Han er overhovedet uddannet Og til at... Ja, han er meget intens, men er han overhovedet uddannet til at, at, at udtale sig om sådan noget? Uddannet, smuddannet. Han har gået på livets skole. Tror du ikke, han har lært noget af at spille så meget karakterskuespil? Tror du ikke, han ikke... ved, hvordan det er at være en mutski? Ja, en så, lille mange, mutski? så, mange, roller har han skulle da ikke haft. Nu stopper festen simpelthen. Hvad ved du om det? En mand, der kun har været i teateret for at se dyrene i Hakkebakkeskoven? Altså, jeg kan huske ham fra Massador og senest filmen Grev Axel. Det er sgu da ikke nogen... Det er da en glemrende kostymedramme. Det ved jeg ikke. Fint nok. Det er fordi, han er teaterskuespiller. Hvad er det? Han har været på det kongelige i en ja. Lad os må se her. Okay. Her har vi nogle glas. Ja. Gider du godt at rette dig op? Ja, ja. Det er ikke til at holde ud Nej. og se på sådan en, der står og, og krummer ryggen. Nej, okay. Her har vi nogle glas. Ja. Vinglasset. Øh, det høje øh, vinglas. Ja. Her. Det er din far. Okay. Det er buttet rødvinsglas her. Det er din mor. Ja. Og så har vi... Har du nogen søskende egentlig? Ja, ja, han står på. Det er ham her. Det er dessertvinsglasset. Og så min lille mutski her. Det er dig. Mm. Lille mutski i Ja. Det er dig her. Ja. Kig på dig selv. Jeg, ja, jeg kigger på det. Hvor var din mor henne, mutski? Den gang, du var lille. Skal du tage vinglasset og placere det så på pladen? Så tager jeg vinglasset, ja, okay. Øh, inden for hvad? inde ja, inden for den der firkant brætspillet er her. Men... Øh, stod hun inde i midten og, og var... Og hvor, alle, hvor, hun kunne se alle? Eller lå hun nede i kælderen og var ked af det? Nej. Øh, jeg tror, hun stod i, i midten. Havde I ingen første sal? Jo. Var hun aldrig deroppe? Øh, jo, sådan ved aftentiden, når vi øh, sad og så fjernsyn sammen. Måske? Hvor er hun henne nu? Nu, skriver du, nu stiller du hende lidt ud i kanten, i pager for øh, jamen, øh, Jamen, jeg har svært ved at forstå det. Men altså, hun... Er, Sæt nu din mor et sted, ja, okay, hvor hun var. Undskyld, men... Ja, er, det er det, en metafor. Er det i forhold til vores hus, eller er det i forhold til, hvor hun er henne i vores... Du skal øh, forestille dig, at familie? det her, det er grundplanet i dit hus. Okay. Og så skal du sætte hende... Men, også, men det også er også et, et følelsesmæssigt epicenter. Her ser jamen, nu bare din vores. Hun, hun lavede meget mad. Ude i køkkenet med ja, i køkkenet. Der stod hun og var ja. ulykkelig. Nej. Og du vidste ikke, hvordan du skulle håndtere det. Mener du? Så nogle gange så kom du hen til hende, og så vendte hun ryggen til dig, og sagde, jeg vil ikke have noget med dig at gøre, måske. Nej, sådan er det ikke. Men det var ofte, at jeg kom hen og spurgte, hvad skal vi her spise? Og, og så... så sagde hun, hvad rager det dig? Du er ikke ned og hen nogle smøger til mor? Nej, så sagde hun. Øh, vi, vi skal have øh, lasagne, for eksempel. Så, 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 så kunne jeg sige. Øh, men jeg er sulten nu. Sådan røg der lige op i ude? det er. Øh, ja. Altså, man røg jo meget dengang. gang. på nogle gange asken ned i lasagnen, fordi hun var fuld? Nej. Hvorfor siger du det der? Hvor meget drikker din mor? Nej, vil du stoppe nu, Kirsten. Altså, vil du påstå, at du slet ikke drikker? et glas rødvin til maden. Og hvor er din far hen i alt det her? Han øh... sad ude i bilen ude i garagen og Nej, ventede på at gå ind, fordi vi... han ikke kunne holde ud at være vi sammen med... vi havde ikke nogen garage. Men han... Jo, men han kunne måske sidde øh, ovenpå og arbejde. Hvad lavede han? Folkeskolelærer. Hva? Nå. Der kunne være, at der skulle rettes nogle stile eller eller andet. Hvad underviste han i? Mm, dansk. Engelsk. Slot. Og så nogle gange, så kom han ned af trappen, og så sagde han, Hvor fanden er maden henne, Kælling? Skal du have et par på lampen? Og så stod du der, Nej. imellem din mor og far, og vidste ikke, hvor du skulle gå hen. Og så gik du ud, Nej. op på dit værelse, op Nej. til noget med noget computer. Altså, jeg, jeg boede ikke ovenpå. Jeg, jeg havde uh, nede i, uh, i, kælderen. Og så gik du hvad der ned og røg has. Nej. Altså, nu er vi ude i køkkenet, ikke? Jeg kommer hen til min mor og spørger, om, om, hvad, hvad skal jeg spise? Så stod du ind i hende. Hvorfor til Fordi du er frustreret over, at du ikke får Nej. opmærksomhed nu. Du reagerer udad. Du er reagerende. Nej, det det er ikke. Jeg... Og så kommer Jeg... din bror ind og siger, du skal sgu ikke slå mor. Nej. Og så kommer I op og slås. Hey, hey, hallo, er det min familie? Eller og så det... inviterer din mor og far betalende gæster ind for at se to brødre slås. Kirsten, du er, det du, det, der er der helt du er ude på et uh, Jens Arntsens skråplane altså. Så vis mig, hvad der skete. Men, uh, det er din mad? far? Ja, det er min far. Ja, han kom jo ned, når vi skulle spise. Uh... Men hvor står han henne? Står han hen ved siden af din mor? Er dit team? Ja, ikke lige, når hun lavede mad. Altså, det var jo hendes ø, opgave lige Nå. der. Så ordnede han ingen her... kønsrollemønster. var journalist, ja. din far. Han undertog for kvinder. overhovedet ikke. Og det har du lært fra ham? Nej, men de havde bare en... der var nogle ting, som ø, han lavede, og nogle ting, som hun lavede. Altså, ø, hun kunne godt lide at lave mad, så hun lavede mad. Har du nogensinde set din far slå din mor? Nej, det har jeg da ikke. Har du nogensinde været en far for din far? Har du nogensinde været en far ja, for din far? Ja, altså... Okay, de blev skilt på et tidspunkt. Ha! Der var den. Men... Og så vidste du ikke, hvor du skulle gå hen, og hvem du skulle lave alliancer med. Jo, det vidste jeg godt. Og din mor sagde, din far er dum. Og Nej. din far sagde, din mor er dum. Nej, overhovedet ikke. Det var i alt fred og fordragelighed, og han flyttede lidt længere ned af, af vejen. Nej! Og jeg blev så flytter han dog. Så er han jo ikke der. Nå, flytter så flytter han lidt længere ned ad vejen. Jeg vidste jo ikke, hvornår det var. I, i, det var jo... jeg altså, var 12-13 år på det tidspunkt. Så. Lige hvor du var ved at forme din egen mandighed, så forsvinder det faderfiguren ud af dit liv. Ja. Så flyttede han lidt, lidt ned ad vejen. Sådan der. Og så skulle du til at være en far for din mor. En far for min mor. Og en far for din far. Nej. Og en far for din bror, som er din lillebror. Nej, altså, min, min, det er min storebror. Han er seks år ældre end mig. Nå. Ja, ja. Kan og jeg, kan hvad du... skete der så? Ja, hvad skete der så? Hvem kom så ned og spurgte, hvad der var til aftensmad? Var det dig, der fik den rolle, og den kunne du ikke magt? Ja, det var jo den, der var sulten, der og så spurgte. Og så gik du måske? herover ned i kælderen, ned på dit værelse og ja. græd ja, ja, under ja. dit Disney-tæppe? Ja, jeg gik ned i kælderen og, og havde det ikke godt med mig selv. Og lavede noget med noget computer? Ja. Jeg spillede computer. Og der sad du nede og ja. lukkede dig mere og mere ind i dig selv. Og min storebror sad op på sit værelse og spillede computer hver for sig. Vi var begge to isoleret. Fordi I ikke kunne finde ud af at snakke med hinanden om det, der var sket. Ja. Det var jo det. Når jeg kigger i bagspejlet, så er det vel det. Og det har du aldrig fået ved arbejder. Åbenbart ikke. Og nu er du en stor mutski. Og, og du okay. ved ikke, hvor du skal gøre. Alt dit sorg og alt din ræde? Nej, det, det kan jeg ikke finde ud af. Det må du prøve at finde ud af, så. Ja, kunne jeg, må jeg lige spørge, hvordan hvis jeg lige må vende det her spil mod dig lidt? Øh, her, det her store rødvindsglas, det er dig? Nej, jeg er det lille snapseglas Jeg er en lille mutski her nu. Okay, så det er tilbage i tid. Okay. Så er det høje glas her, det er Jens Birgit? Ja. Hvor uh, står han henne? Han dit? står midt i det hele, som ja. et fyrtårn, en patriark i mit hjem. Og jeg står ved hans side og holder ham i hånden og siger... Vis mig, hvad du har lært, Jens Birgit. Og det har han gjort hele mit liv. Og vi fulgte sad indtil 2012, hvor han døde på et plejehjem. Men har du så ikke indordnet dig hans øh, verden, kan man sige? Nej, det har jeg ikke. Nå. Jeg har fået nogle værktøjer til at overleve her i livet. Okay. Og det har været godt for mig. Har du stået lidt i skyggen af ham, måske? Nej. Det har jeg faktisk ikke. Han har altid øh, været stolt af mig og skubbet vej frem for og se, hvad min datter kan. Okay. Har du været en far for din far? Ja, jeg har været en datter for min far. Jeg har da hjulpet ham med at flytte ind på plejehjem. Men det var også det. Jeg hyder faktisk nogle flytte Jeg gider ikke flytte selv. Det er simpelthen ikke en voksen person værdigt. Men du må have savnet din mor i alt det her, jo. Jamen, jeg skal jo ikke savne en, jeg ikke kender. Men, men du vokser Jens op... Birgit havde glimrende forståelse for øh, den kvindelige cyklus, hvis det er det, du hensyder til. Ja, din... Og min pubertet førte han mig hårdt fast op igennem. Men din mor, stor døde forståelse... i... din mor døde jo i, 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 i barselssengen, ikke? Jo, det går hun, ja. ja. Det er ikke nogen altså, hemmelighed. Du må da have savnet hende. Nej, jeg kendte hende jo ikke. Okay. Jeg synes, du skal få bare bearbejdet dine traumer. Hvad var det... Altså, hvad, er... Hvad er, øhm... er meningen med den her øvelse? Hvis jeg lige må stille bare lige et... Og finde der, hvor, du, hvor det går rigtig ondt. Tror jeg. Tror du? Du har været en far for din far. Ja, det har jeg jo. Det har jeg Efter at han flyttede lidt længere ned ad vejen. Jamen, det var øh, sindssygt hårdt. Det er det jo. <tryk> Skal vi øh, komme videre i arbejdet måske. Måske kunne du tale med en psykolog om det der. Ja, det tror jeg da. Det er jeg da simpelthen nødt til. Jeg er jo et, du et sigt sigt ikke. menneske. Ja, på mange måder. Jens ja. Og dig. Du er, nej, du, fordi, at det er ikke din DNA, der er skadet. Det er bare dig som person. Ja. Men du kan sagtens sætte plaster på sået. Måske. Det er godt smule. Og hvad, hvad, har jeg, hvad er det, jeg har fået nu, undskyld? Jeg du har spørg. fundet ud af, hvor den er galt. Jeg har fundet ud af, hvor den er galt, ja. Vi kører. Godt. Er det Jamen. et minut? Hvad siger du, hvornår er vi på? Et minut. Et minut, ja. Øh... Lars Barfod. Hvad det har været en sådan emoji